I den her video, der skal vi se på multiplikation, også det vi kender som gange. Her er der nogle forskellige gangetegn, man kan se, der optræder. Der kan være prikken, som vi typisk ser i trykte bøger. Der er også nogen, der vælger at bruge stjernen som gangetegn. Gange betyder jo, at jeg forøger et antal, jeg har, med det antal gange, som jeg skriver bagefter. Eksempelvis her, jeg har 2, og jeg skal gange med 6. Det giver 12. Jeg viser lige som en tegning. Heroppe der har jeg de 2. Det er dem der. Og nu skal jeg lave det samme antal 6 gange. Det vil sige, at jeg har den 1 gang nu her. 2 gange. 3 gange. 4 gange. 5 gange. Og 6 gange. Og jeg kan så tælle dem her sammen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sådan der. Så gange er en anden måde at lægge sammen på mange gange. Når man skal gange, er der forskellige metoder til det. Hvis det er encifrede tal, viser dem her. Eksempelvis 7 gange 8. Så skal man bruge den lille tabel. Det der står, det er, at jeg har 7 gange. Det giver så 56. Et andet regnestykke, 8 gange 7. Der står så, at jeg har 8 7 gange. Det giver også 56. Det beviser, at der er den regel, der hedder, at faktorernes orden er ligegyldigt. Skriver den lige her. Faktorernes orden er ligegyldig. Det betyder jo, at det er ligegyldigt, at man skriver 7 gange 8 eller 8 gange 7. Når man så skal gange større tal, er det meget vigtigt, at man får gange alle tal med hinanden. Jeg viser det nu her med et regnestykke. Vi skriver 12 gange 6. Jeg vælger at skrive det op som her. Der er også andre metoder. Så starter jeg med at sige, at for nogle regnestykker jeg skal lave. Jeg skal lave et regnestykke, der hedder 6 gange 2. Og bagefter skal jeg lave et regnestykke, der hedder 6 gange 10, for den står jo, eneren der står på 10'ernes plads, så der er det her. Så regner jeg dem ud. 6 gange 2 giver 12, 6 gange 10 giver 60, lægger dem sammen til 72, det vil sige, det regnestykke der, det må give 72. Så man skal altid huske at gange alle tal med hinanden. Jeg viser det et regnestykke mere med den samme metode. Vi skriver 7 gange 28. Det der så står her, det er, at jeg skal lave det regnestykke, der hedder 7 gange 8. Jeg skal lave det regnestykke, der hedder 7 gange 20. 7 gange 8 giver 56. 7 gange 20, det er det samme som 7 gange 2, det er nemlig 14, og så sætter jeg et 0 bagefter, så det giver 140. Lægger dem sammen, 6 og 9 og 1, så resultatet må give 196. En anden måde at skrive det samme regnestykke på, jeg gør det lige med et andet farve hernede. 7 gange 28. Så kan jeg sige 7 gange 8, det giver 56. Skriv de 6 1 og sætter de 5 op i mente heroppe over. 7 gange 2, det giver 14, og lægger de 5 til fra menten, det giver 19. Og så har jeg lavet regnestykket. Det her, det er at gange encifrede tal med tocifrede. Hvis man skal gange tocifrede tal med tocifrede tal, så skriver man regnestykket op. Den metode her, jeg viser, der gør man ved at sætte en streg ned under, og så gennemføre gangestykket. Starte med at gange med 3. 3 gange 8, det er 24,
Jeg sætter de 2 10'er op i mente. Så siger jeg 3 gange 2. Det er 6. Og tager de 2 op fra menten. Det er så 8. Så det der, det er regnestykket, der hedder 3 gange 28. Nu skal jeg så gange med det 7-tal, og da 7'eren står på 10'erens plads, så er jeg nødt til at sætte et 0 hernede for at rykke facitet hen på 10'erens plads. Jeg tager lige en anden farve og gennemfører den med. Så siger jeg 7 gange 8. Det giver 56. Sætter de 5 op i mente. 7 gange 2. Det giver 14 plus de 5 fra menten. Det giver 19. Så det her regnestykke, det er det, der hedder 70 gange 28. Nu tager jeg så og lægger sammen. Skifter tilbage til den sorte igen. Det giver 4 her. 8 plus 6. Det giver 14. 1 i mente. 1 plus 9, det giver 10. 1 op i mente her. 1 plus 1, det giver 2. Så resultatet giver 2044. Jeg vil vise et regnestykke her, hvor jeg bruger flere cifre tal igen. 28 gange 133. Og det er jo ligegyldigt, om jeg siger, den om at ganger fra højre mod venstre, eller fra venstre mod højre. Jeg går ned fra venstre mod højre og siger 8 gange 3, det er 24. Sætter de 2 op i mente. 8 gange 3 er 24, sætter de 2 i mente. Det giver 26. Og 8 gange 1 er 8, og de 2 til, det giver 10. Det her regnestykke, det er regnestykket 8 gange 133, jeg har udført nu. Så sætter jeg et 0, fordi det er min 20'er herhen, jeg skal gange med. Så siger jeg 2 gange 3, det giver 6. 2 gange 3 giver igen 6, og 2 gange 1 giver 2. Det her, det er så regnestykket, der hedder 20 gange 133. Sætter en streg under og tæller sammen. Giver 2. Den giver 2. 1 op i mente. 6 plus 1, det giver 7. 2 plus 1 giver 3. Så resultatet vil give 3722.